Hej og velkommen. Jeg er blevet udfordret af min søn til det her bean boozle. Bossel. Hvor det drejer sig om nogle jelly beans, der enten kan smage af sure sokker, eller græs, eller røget æg, eller tandpasta, opkast, hundemad, bussemand og babyservietter. Babyservietter? Ja, baby wipes. Eller tutti frutti, lime, popcorn med smør, blåbær, fersken, chokolade, pære eller kokosnød. Og vi har sat dem op i rækkefølge. Og vi starter herover med en, der enten kan smage af spindelig saks eller tutti frutti. Og vi skal minimum tygge på dem to gange. Og vi må også spytte dem ud, men der er ikke noget vand til at skylle munden. Så skal vi gå i gang? Ja. Og den her skulle smage af hvad? Stinky socks eller tutti frutti. Skål. Mm. Tutti frutti. Det her er i hvert fald ikke tutti frutti. Er du færdig? Ja. Den næste. Græs eller lime? Skål. Hvorfor får jeg helt sådan det dårlige? Ej, for det her, det er ikke lime. Det er det her heller ikke. Nej, den er ikke så slemt. Ligesom, at man gik i børnehave og spiste græs. Den næste glæder jeg mig ikke til. Det gør jeg heller ikke. Jeg vil bare få popcorn. Det er popcorn med smør. Eller rådne æg. Eller rådne æg. Det her er ikke... Lad os tage den næste. Tag den bedste eller blåbær. Nå, den næste masse. Opkast eller fersken? Glæder mig ikke. Ja, fersken. Du rammer mig vildt. Hvor er den? Den ligger vildt over. Glæder du dig til den næste? Det er hundemad eller chokoladebudding. Du kan tage den? Ja. Den er god. Fy for fanden. Du skal ikke brække dig. Jeg synes, den næste. Bussemand. Bussemand. Eller hvad? Eller saftig pære. Ja, saftig pære. Du skal ikke brække dig. Nej, jeg skal ud. Så skynd dig. Baby
vibes. Må jeg lige komme ind først? Ja, på den må du gøre. Baby wipes eller kosmetik? Det er simpelthen for ulækkert. Kokosnår? Ja. Det var det her, ikke? Det lavede vi til, jeg vandt. Ja, det skal ikke være det mere. Ja. Tak for kampen. Det var så lidt.